Shoe Division er fordelt på de to kæder, Skoringen og Shoes, i Danmark og Norge. Samlet er der en detailomsætning på ca. 2,8 millioner par sko årligt. Indkøbsforeningen Shoe Division er et AMBA, der med sine 80 ejerskaber med i alt 220 butikker samlet har mere end 2.000 medarbejdere, der skal kommunikeres med. Shoe Division har fået leveret en Office 365-baseret SharePoint intranetløsning, som omfatter Repoint-moduler til design, nyhedsformidling og medarbejderoversigter. Vi har for nuværende behov for en strategisk løsning, der sikrer, at vi kan højne serviceniveauet hos kunderne. I den forbindelse er det vigtigst for os, at vi får et værktøj, hvor vi kan kommunikere direkte med vores medarbejdere ude i butikkerne. I dette ønsker vi at inddrage de sociale elementer, men også sikre nem adgang til information. Vi har specielt fokus på, at intranettet bliver opbygget, således der er nem adgang til information for alle medarbejderne. I den forbindelse er der opbygget et sikkerhedsmodul sammen med XTK, der sikrer, at den enkelte medarbejder kun får adgang til relevant information. Så derfor er der skarp adskillelse mellem kæde og land og den enkelte rolle i butikken. Vi har valgt at samarbejde med XTK, som vi ser som en meget kompetent leverandør af SharePoint-løsninger. I vores samarbejde har vi oplevet dem som meget løsningsorienteret, og vores samarbejdstone er meget fri, og en spade er en spade. Vi forventer at få et udbytte af vores nye SharePoint-løsning, således at det bliver et strategisk værktøj for os i hverdagen. Det bliver et naturligt omdrejningspunkt for alle medarbejdere, både her internt ved Shoe Division og i butikkerne, til at sikre et højt vidensniveau og sikre en bedre service for kunderne.